Fortæl den uhyggeligste spøgelseshistorie, du kender. Okay. En gang for længe siden var der en tiger og vampyr og flodhest, der havde skarpe tænder, uhyggelig mund og en drage og skarpe tænder og en bjørn, der så ud af blod og spiste. Og så spiste den alt det søde, og det kunne bjørn ikke tåle. Så derfor skyllede han det med øjneslim. Oh my god. Og så hørte han noget, der kom ned mod jorden. Hvad var og det? det var en vampyr. Åh nej. Og så Hvad skete der så? det fløj ind til dig i nat. Og Hvad gjorde den så? sugede alt dit blod. Åh nej, det gjorde den da ikke. Og så tog den alle dine yndlingsting, mens du var død. Og det er sandt. Og det er ikke engang spøgelseshistorie. Nej. Er det rigtigt? Ja. I virkeligheden? Ja. Oh no. Og det er den. Så sig godnat. Godnat.